Hej YouTube kanal. Jeg er ny, som I nok kan regne lidt ud. Jeg vil ikke se helt på min side, for jeg har været igennem rigtig meget, så det vil jeg ikke rigtig finde mig i. Det er jo egentlig sådan lidt akavet bare sidde her. Hvis klokken den er 21:33, så venter på det på Paradise. Og det er jo rigtig sjovt bare at sidde og vente på Paradise. Okay, ved du, der er sådan en fucked øjenbryn her. Et stykke her, der bare er helt bare. Men ja. Fail. Nå. Jeg har været igennem rigtig mange ting, og derfor vil jeg ikke rigtig se hate på min side. Eller kanal, hedder det så bare. Og det er rigtig hårdt for mig at være igennem rigtig mange ting. Men jeg vil ikke se noget hate på den, eller hvor folk de sviner hinanden til, eller sviner mine videoer til, og sådan noget. Der kommer nok mange flere videoer med mig på, altså sådan med min veninde på hendes kanal i stedet for. Fordi vi laver mange YouTube-videoer med hende i stedet for, og mange askers på hendes profil om alt sådan noget. Men I vil nok se nogle makeup tutorials og covers og så videre på min kanal. Det finder vi altid ud af på et tidspunkt. Men ja. Ja, der er så ikke så meget andet at sige. Jeg ved ikke, det ligner noget lort lige nu, for jeg har ikke noget makeup på, og jeg er syg hele dagen med ekstremt meget hovedpine her stadig. Og klokken er rigtig mange, så jeg har ikke makeup på. Min makeup ligger nede med min mor, så jeg kommer til en skolen i morgen. Det er sjovt. Det er som at gå forbi hende, og så lige mine ting. Nå, men det, I vil nok opleve mig at sige, oh my god, og what the fuck, og alt sådan noget bande rigtig meget igennem mine videoer og sådan noget, for det er ligesom sådan noget, jeg meget tit gør. Men ja, I vil se mange ting på min kanal af, tror jeg. Mange forskellige ting og så videre, men det finder vi altid ud af på et tidspunkt. Men det var det for mig. Hej.